Mange tak for invitationen for at komme her i dag. Jeg har fået titlen, som jeg rigtig godt kan lide, er væske så helt ydt. Lidt ladet titel. Men jeg kommer til at tænke lidt på modebranchen, når jeg hører ordet ydt. Så noget er ind, noget er ydt. Det går i bølger op og ned. Og det gør væske måske også til sepsis. Det er i hvert fald det indtryk, man har. Så har vi perioder, hvor vi bare skal køre på med væsken, så bliver det lidt mere upopulært. Og så tænker jeg, måske er der nogle sammenhæng. Så jeg prøvede sådan at kigge lidt i modebranchen også, uden at det er mit store ekspertområde. Her fra starten af 70'erne, der har vi David Bowie. Han har en nydelig plateausko. Cirka samtidig har vi en af de helt store inden for intensivmedicinen. En af intensivmedicinens fadere, Max Harry Weil, en amerikaner. Og han var sådan den første, i hvert fald bliver krediteret for, det er virkelig at være fortaler for væske til kredsløbsbehandling, isoleret set kredsløbsbehandling. Han fokuserede noget på CVP, central venøst tryk, og var sådan relativ pro-væske, må man sige. Over de næste par år, så blev det sådan måske lidt mere ydt med væsken igen. Nu springer vi lige 25 år, så kommer sådan et virkelig landmark-studie. Det er Rivers Early Goal Directed Therapy Protocol, som virkelig rykkede til noget. Og igen har vi sådan en tidlig aggressiv behandling, hvor væske var en del af det. Igen er det CVP'et, ikke lige så aggressivt som Max Weil dengang, men dog relativt aggressivt på, er det mig? Nå. På væsken. Det var i 2000. Nej. Og for min plateauskos teori her skulle passe, så skulle jeg lige finde et modikon med plateausko der fra omkring 2000. Jeg har delt længe, men jeg fandt et klassebillede fra min folkeskole, og hvis I ser lige der har jeg min nydelige buffalo-sko, så der er måske noget om snakken. Siden da, så både plateausko og væske igen kommet lidt i bad standing. Og det er det af flere grunde. Der er nogle forsøg, der har vist noget, sådan indikeret, at det kunne være skadeligt. Jeg vil ikke gennemgå dem slavisk, men jeg lige har med, så kan I eventuelt, at I er særligt interesserede, kan læse. I 2006, der kom som en del af FACT-forsøget det her en sammenligning af to meget komplicerede protokoller, som jeg ikke mener har nogen sådan egentlig plads i klinisk praksis. Men to protokoller, en restriktiv og en liberal væsketerapi, og det viste sådan ikke nogen betydende forskel i overlevelse, men dog færre dage i respirator i den her restriktiv. 2011, fem år senere, der kom en af mine personlige favoritter, Feast Trial med Catherine Maitland. Det er 3.000 børn syd for Sahara med infektion og kredsløbspåvirkning, der blev randomiseret til enten en salvansbolus, en albuminbolus eller ingen bolus. Og det blev stoppet tidligt på grund af øget dødelighed i begge bolusgrupper, sammenlignet med ingen bolus. Overraskelse for mange, inklusiv forfatterne selv. Og ikke fordi vi kan bruge det her til fru Jensen, der kommer i morgen med svær sepsis. Men for mig er det et rødt flag, vi virkelig skal tage alvorligt og i hvert fald tænke over og gerne undersøge nærmere i de voksne. Vi har i Skandinavien prøvet at ikke noget, ikke fordi det er samme kvalitet, samme størrelse som Maitlands, men vi er for to år siden, er der også flere herinde, der har bidraget til Classic-forsøget, hvor vi prøvede sådan i en mindre skala, sådan pilotforsøg, se, hvad sker der, hvis vi i en gruppe hos patienter med septic shock er restriktive med væsken til kredsløbsbehandling, det vil sige kun kunne give resuscitationsvæske, hvis der var tegn på svær hypoperfusion, sammenlignet med en gruppe, hvor vi tænkte, at den prøvede at reflektere, den skulle reflektere vanlig praksis. De fik mindre væske i den restriktive gruppe, og der var en antydning af, at det gik patienterne bedre, men der var ikke nok til, at vi rigtig kan udtale os om det. Så man kan sige, sådan, samlet set, så har det de sidste 15 år måske været nogle antydninger af, at den mere restriktiv tilgang kan være gavnlig. Men det er lidt svært, når vi står der klokken 3 om natten og står med en dårlig patient. Hvad gør vi så?
Det kan jeg ikke give jer et endeligt svar på, men jeg vil prøve at komme med nogle input, om ikke andet. Fordi en ting, og det er en af mine vigtige pointer i dag, det er, at vi må ikke, bare fordi vi ikke ved præcis, hvordan vi skal gøre, så må det ikke medføre sådan en ligegyldighed, apati. Fordi er der noget, de sidste 15 års studier har vist, så er det, at det betyder noget for patienterne. At vi ikke kan sige præcis, hvordan det skal gøres, det er lidt svært, men det betyder nok noget. Så min pointe vil være, at vi skal tænke os godt om. Ikke, jeg vil ikke være lige så bestemt som de her to gutter fra Boondock Saints. Der må jeg være lidt mere ydmyg, men dog samme pointe. Og hvad er det så med det her væske? En af de som sådan kliniker, en meget bekymrende egenskab, der er ved væske til kredsløbsbehandling, det er, at den potentielle gavn, den ser vi umiddelbart. Men den potentielle skade, den kommer noget senere. Den frygtelige ting som klinikere, når man står med noget, hvor man, hvis man ser noget virker nu, og så har en tanke om, at noget der, det kan blive værre senere. Det er derfor, jeg mener, at vi har brug for rigtig gode, store forsøg, sådan så vi ligesom kan se på det på et længere perspektiv. Og hvis vi tænker, hvad er det grunden til, at vi giver væske? Hele tanken med væske er, at vi giver noget ekstra væske i blodbanen, der giver det ekstra preload, ekstra fyldning af hjertet, der giver en øget slagvolumen og måske øget cardiac output. Det er det, vi gerne vil have. På den lidt mere langsigtede bane, så de er, der har haft jeres daglige gang på intensiv, eller måske ikke engang bare daglig, men en gang på intensiv, kan se, at når de har ligget noget tid, så sker det nogle gange, at vi får nogle relativt overhydrerede patienter, der kan næsten ligne sådan nogle Michelin-mænd. Det er lidt bøvlet at behandle, men endnu sværere er det her, der går lidt ged i elektrolytterne. Især hypernatremi er frygtelig svært at behandle i min optik, og det er noget, vi tager rigtig lang tid, og vi bruger rigtig meget krudt på. Spørgsmålet er, om de får det, om for patienterne er det bare en, at vi har i hvert fald fået dem så langt, at de nu skal behandle det her, eller om det faktisk var noget, der kunne have undgået. Det kan vi ikke sige. Jeg kan i hvert fald ikke sige det. Men der er noget, der tyder på det. Sådan for at gøre det lidt mere operationelt, nu det er jo meget fluffy sagt, men det er også lidt svært med væsketerapi, hvor vi har cirka 600 forskellige indikationer for at give væske. Og ikke alle er undersøgt, nogen er undersøgt, og der er varierende resultater. Men i hvert fald en måde, som jeg behandler det på, det er ved at stille tre potentielle spørgsmål. Det første er, skal vi intervenere? Tilsyneladende et nemt spørgsmål, men ja, det er faktisk meget, meget, meget svært. Fordi noget af det, vi er allersværest ved, det er at holde hænderne i lommen som klinikere. Når vi ved, at noget, der ser ud, som om det ikke er rigtig godt. Men det er måske nogle gange det klogeste. Der vælger jeg meget at kigge på det her med, er der nogen tegn på hypoperfusion? Igen, jeg kan ikke sige, at det er sådan, I skal gøre, men det er sådan, jeg gør. Så det næste spørgsmål, hvis vi siger, ja, vi skal intervenere. Så det næste spørgsmål. Tænker vi, der er sandsynlig gavn af væske? Og der kan man jo kigge på lidt på, fordi det væske kan er at øge cardiac output. Vi kan tænke, har den her patient gavn af et øget cardiac output? Basically, så har vi jo to muligheder, helt basalt set, når vi har valgt at intervenere mod en kredsløbspåvirkning. Vi kan give noget væske, eller vi kan give noget vasopressor og noget inotropika. Det ved vi heller ikke særlig meget om, hvornår vi skal gøre hvad. For at illustrere sådan forskellen på de her to spørgsmål, så er det i litteraturen fylder det rigtig meget det her med fluid responsiveness. Er patienten væskeresponder? Og der er et hav af forskellige muligheder til, hvordan man eventuelt kan prædiktere det. I hvert fald i en intensiv kontekst, der vil jeg meget gerne have, at man deler, at det er et svar på spørgsmål 2, ikke et svar på spørgsmål 1. Det vi ved sådan set ikke, bare fordi patienten er væskeresponder, om det er noget, der er til gavn for patienten. Men hvis vi har valgt, at vi skal intervenere, og vi ser en antydning af, at der kan være bedre med væske, så giver det mening i min verden. Når vi så har valgt at sige, at der er sandsynlig gavn af væske, så kommer det tredje og sidste spørgsmål. Hvad var effekten? Og det er jo også meget inden det her med at evaluere på ting, man har gjort. Men jeg vil i den her sammenhæng, fordi det er ikke altid nemt med væske, at prioritere og have tid til
og reevaluere, fordi jeg tænker, at det ikke skal være efter de første 10 minutter, men måske nærmere efter den første halve til hele time. Det kræver, at vi kommer tilbage til patienten. Det har vi ikke altid mulighed for. Men jeg vil slå slag for, at vi skal prøve at prioritere det, om ikke andet. Så har jeg lige en kort case. En 68-årig mand, han kunne også være 53 år, som de har været indtil videre i dag, indlagt med pneumoni, fået cirka 2 liter væske, MARP 70, sinusrytme 110, timediurese 10 ml i timen. Nu er det jo lidt mangelfuldt grundlag her, men tiden tillader ikke, at vi går fuldstændig i dybden med det. Så I må tage det som sådan en stof til eftertanke. Vi stiller det første spørgsmål. Skal vi intervenere? Svært ud fra det her, men ja, det er nok meget fornuftigt. Næste spørgsmål. Sandsynlig gavn af væske? Det kan vi ikke lige se her, men vi for argumentets skyld, så giver vi en liter ringer. Og vi kommer tilbage til tredje spørgsmål en time efter. MAP 70, sinusrytme 100, timediurese 20 ml i timen. Så lige sådan en voxpop. Hvor mange her synes, at det er tilstrækkeligt til at kalde det et positivt respons, ud fra hvad I har, kan se her? Lapperne op. Og en del. Hvor mange siger nej? Cirka lige mange. Ja. Og det er ikke, fordi jeg har det rigtige svar, men man kan sige sådan en som stof til eftertanke, hvis vi tænker, at det her, den her liter ringer, den er givet som kredsløbsbehandling ud over den vanlige væskebehandling. Så det, de får med ernæring, med medicin og så videre. Hvis vi ser på, hvor lang tid vil det tage for patienten at udskille den her liter, hvis det er en persisterende effekt. Vi har en 10 ml i time øget timediurese, så tager det 100 timer. Det er 4 døgn. Sat lidt firkantet op der med, men måske alligevel stof til eftertanke. Det var alt, hvad jeg havde. Tak for det.